rating den er cirka 400 på rørene. Jeg plejer bare at køre den op der omkring, og så stoppe, og det er simpelthen tæt. Kvart tomster, det er jo stærkere, ikke? Jo. Ja, det er højere rating. Hov, den er utæt. Ser du det? Ja. Hvor fanden kommer det fra? Kommer fra den der. Ja, men det er ud som om det kommer derovre. Jeg tror det løber den vej. Ja, det bliver fedt. Prøv lige at pille de to der. De to der. Ja, det er det. Det var det ikke. Nej, det er den der.